Hej, jeg er Sune Belysion fra Belysion Coaching, og velkommen hjem i min stue. Det er jo blevet vinter, det er rigtig koldt og mørkt og fugtigt udenfor, og er der så noget bedre end at sidde hjemme i sin stue med en kop varm te og ild i pejsen? Og måske endda sidde og læse en god bog. Ja, det tror jeg heller ikke. Men hvad skal du så læse? Og der er jeg faldet over den her bog. Eller jeg er ikke faldet over den. Den har været voldsomt debatteret, og den læste jeg for 3 uger tid siden. Stå fast af Svend Brinkmann. Og Svend Brinkmann, han vil gerne gøre op med tidens udviklingstrang. Denne her tendens til, at folk bare vil udvikle sig for udviklingens skyld, det er en tendens, han mener, han ser. At folk har en tendens til at fokusere meget indad, mærke efter i sig selv, frem for at have fokus på verden omkring dem. Og dermed blive mere egoistiske og selvcentrerede, end de måske i virkeligheden burde være. Og folk, der har brugt tid på Facebook, er nok ikke helt uenige i, at folk måske er lidt mere fokuseret på sig selv, end på alle mulige andre og hvad der sker omkring dem. Så han kalder den nogle steder en anti-selvudviklingsbog, som kan blive en form for selvudviklingsbog, og der må jeg sige, der er jeg lidt uenig med ham, og det kommer jeg tilbage til lidt senere. I virkeligheden så er det en debatbog, og det tror jeg også, at han kalder det, og den har også skabt vældig meget debat, specielt blandt coaches. Han opstiller 7 teser, hvor den 5. af de her teser er, fyr din coach, og det er der selvfølgelig nogen, der har reageret på. Jeg er selv coach og hypnotisør, og jeg synes, det er ganske forfriskende, at der er nogen, der tør at tænke anderledes, tør at vende bøtten på hovedet. Og måske skyldes det også, at jeg læste filosofi med Svend, så jeg tror, jeg kender ham også lidt som en... Jeg har ikke set ham i 15 år, i hvert fald. Så jeg kender ham også lidt som en munter fætter og en gøjler. Og det bærer bogen også præg af. Den er let læst, den er humoristisk, den er fyldt med en masse litterære referencer. Og jeg kan godt komme med nogle nedslag, hvor jeg synes, at Svend bruger nogle retoriske tricks, som er en sofist værdig. Det vil jeg nok blive fornærmet over, jeg sagde. Men hvor jeg synes, at han bruger nogle lidt unfair sproglige kneb, og måske sætter tingene op lidt mere sort-hvidt, end det egentlig er nødvendigt. Men bogens formål er jo at skabe en debat, og derfor så må man nødvendigvis sætte tingene op sort-hvidt, og derfor er der nogle ting som coaching, mindfulness og andre ting, som får positiv psykologi, som får et skud fra borgen. Hovedpointen, den synes jeg, eller hovedpointen, som jeg læser bogen, synes jeg til gengæld er god nok, at man skal turde stå ved sig selv, og man skal turde stå fast, så man ikke bliver, som Svend Brinkmann også siger, en vindbøjtel. Og det er et godt udtryk. En vindbøjtel bruger man om en person, der skifter retning i tide og utide. Folk, der følger med i politik, vil ikke mærke til, at der er i hvert fald nogle politiske partier, som hele tiden følger den retning, som folk gerne vil i, eller den retning, de tror, folk gerne vil i, og det vil sige, at vi faktisk ikke rykker os nogen som helst sted, fordi man rykker lidt frem, lidt tilbage, og det betyder faktisk, at man står totalt stille, og måske endda bevæger sig tilbage. Så pointen om at stå fast, synes jeg er rigtig god og rigtig vigtig. Er det så en bog, som jeg behøver at læse, spørger du? Ja, det synes jeg faktisk. Jeg synes, det er en god og underholdende bog. Er det en bog, som jeg kommer til at læse flere gange? Vil du måske også spørge, fordi det er jo det, der kendetegner god selvudviklingslitteratur. Det er, at det er bøger, man har lyst til at læse flere gange. Og nej, det er det ikke. Det er en bog, som du formentlig vil læse én gang. Måske vil du da skimme nogle passager lidt hurtigt, og så vil du sætte den i bogreolen og tænke, nu fik den mig til at tænke. Bogen er god til at skabe tanker. Den er i bund og grund et langt læserbrev eller en kronik. Den er skabt til at skabe tanker, for dig til at tænke selv, og det er sundt, og derfor skal du læse den. Når jeg så siger, at den er fuldstændig uegnet som selvhjælpslitteratur, så er det fordi, den er meget stærkt teoretisk funderet. Der er en meget lang, meget flot litteraturliste med en masse referencer, specielt inden for
filosofi. Og Svend Brinkmann er også professor. Han er en smule yngre end jeg er, og alligevel er han professor og har været det lidt tid. Så han er super belæst. Han er også så belæst, så han nok har befundet sig det meste af sit liv inden for universitetets trygge mure, og har måske ikke i samme grad som folk, der plejer at skrive selvhjælpslitteratur, rent faktisk levet i den verden, de taler om. Så det vil sige, at selvom han kommer med nogle konkrete bud på, hvad du kan lave i dit liv for at stå mere fast, som er det, han gerne vil have, man gør, og det er også der, at stå fast, så bærer bogen præg af, at det er teoretiske øvelser. Det bærer ikke præg af, at det er noget, han hverken selv har lavet, eller har nogen evidens for at skulle virke. Så han har ikke haft en testgruppe, eller haft folk til at rent faktisk at prøve de her teser, han stiller op. Så derfor så er det et postulat, og det er bogens største svaghed. Så god til at skabe tanker, helt og aldeles uegnet som selvudviklingslitteratur, og det er også derfor, at du formentlig ikke vil læse den mere end en gang. Hvis du kan høre nogle mærkelige skrabelyde i baggrunden, så er det min kat, som render rundt og leger med en legetøjsmus. Sådan er det, når man optager film hjemmefra. Så det går da lange. Stå fast. Fin bog. God at læse. God at blive klog af. God til at få tankerne i gang. Det er ikke en litterær milepæl inden for hverken inden for selvudviklingslitteratur. Og den debat, der har været omkring bogen, tænker jeg også er sådan lidt en storm i et glas vand. Det er glemt om et halvt år. Men læs den. Tak fordi du kiggede med. Jeg er Sune Velysian fra Velysian Coaching, og hvis du har foretrukket den her mundtlige boganmeldelse frem for en skriftlig, så sig til. Hvis du synes, jeg skulle have været lidt mere tekstnær, have slået ned på nogle bestemte passager, så må du gerne give mig besked om det, fordi så kan jeg justere ind næste gang, jeg laver en boganmeldelse. Tak for det.